længere. Ja, mange tak. Se, nu er juleaften overstået, og mange skal have julefrokoster, men vi har jo alle sammen så travlt, løber rundt fra det ene til det andet. Så nu vil jeg komme med en lille opskrift. Det er meget smart at have papir og blyant parat til den her. Det er lige en. Jeg er tørstig. Lige. Storartet. Se, det man gør, man tager noget toastbrød og placerer på et fad. Og så starter vi med sildemaden. Det er meget populær. Starter altid med fisken. Og jeg kan godt lide, hvis jeg skulle få den åben. Sådan der. Jeg kan godt lide karrysild. Det smager dejligt. Og så hælder man bare. Nej, man kan tage lige lidt karrysild. Sådan der. Ud. Sørg for, at det ikke løber for meget. Sådan der. Det kan nemt komme til at grise lidt. Sådan der. Det er vi derovre. Og efter fisken, der plejer man jo så at tage lidt pålæg. Og det eneste, jeg sådan lige kunne få fat på, det var noget leverpostej. Så det tager vi bare. Og det vil komme til at spare jer en masse tid senere hen. Fordi I ved lige pludselig, hvad I har med i byen, når I skal spise der. Vupti, ovenpå med leverpostejen. Smager ganske udmærket. Sådan der. Og det klæder i øvrigt fisken ganske godt, en leverpostej. Sådan der. Og det kan man så pynte med forskellige med forskellige former for krydderier. Jeg skal på den her op. Det sidder så fast sådan der. Nu kommer lidt ketchup her. Jo, den er god. Det er meget fint. Når man så har det her, skal lige brede det lidt ud, ellers så sådan der. Når man så er færdig med pålæggen, så kommer næste ret. Og der kunne vi så tage osten for eksempel. Mange elsker ost. Har vi lidt her. Ganske almindelig 45% ost. Sådan her. Ligger vi fint ovenpå. Det smager dejligt. Det må godt være lidt stærkt, så den kan overdøve silden en lille smule. Sådan. Efter osten, hvad har vi så? Risalamande. Alle elsker simpelthen risalamande. Jeg har snydt lidt. Jeg har lavet den hjemmefra. Så vi finder lige noget at tage den med her. Godt at bruge en spadel til den slags. Der kan man rigtig modellere lidt. Hvis man er dygtig, kan man lave små dyr af modellervoksen. Det er stort for af risalamande. Sådan. Og hvad er risalamande? Uden kirsebærsauce. Så det skal vi også have på. Bare rigeligt med kirsebærsauce. Sådan der. Det er dejligt. Se nogle farver. Det skal lige smage på den. Den er god. Jamen, det er simpelthen en ganske almindelig julefrokost, bare komprimeret en lille smule. Jeg glemte noget. Meget vigtige ting. Og det er egentlig lige meget, hvilken rækkefølge man tager ting i. Jeg skal have lidt rå løg på. Sådan. Det er også med. Og lidt salt og lidt peber. Sådan. Og så lige til sidst, for at give den sidste touch, så har jeg et eller andet sted her lidt juleglimmer. Sådan der. Det er simpelthen en pæn ret. Og så kan man garnere det lidt. Så vil det selvfølgelig med lidt kartofler rundt i kanten der. Enkelt kartofler op og ligge. Sådan. Og så lige lidt, nej det glemmer vi. Sådan. Så har man simpelthen en superb lille ret, man kan servere for sine gæster. Og hvis man har meget, meget travlt, så kan man snuppe julefrokosten på en gang. Og så godt med øl til. Og selskab socialt. Er det, hvis man gerne vil have gæsterne til at komme igen, eller det modsatte? Jeg tror, det er en ret, der kommer til at slå igennem, altså sådan som vores samfund udvikler sig mere effektivt hele tiden. Så tror jeg, det er en stor ret, og meget nærende indeholder stort set alle de bestanddele, som menneskets organisme har brug for. Tak, professor Franke, og næste gang man kommer dig, det er jo på torsdag, hvor det blandt andet kommer til at handle om, hvordan man kan kurere tømmermænd, hvis I er altså interesseret. Nu er det faktisk blevet din tur igen, Martin. Det er min tur igen. Jamen, så synes jeg, at vi skal benytte lejligheden til at springe endnu længere tilbage, han har sagt. I hvert fald springe frem og så tage en af de videoer, som har været en af de allerstørste anno 1997, eftersom vi kigger lidt tilbage på året.